Hej. Det er i dag lørdag den 20. december 2025. Og vi har kunnet læse på medierne nu, at GV 1430M, altså Klosterhed, han er endnu en gang blevet dødsdømt. Og igen, egentlig for at udvise ganske normal ulveadfærd. Han har åbenbart været interesseret i en tæve, en hund, der har været i løb. Og det er egentlig ganske naturlig adfærd, at en ulv eller en anden hanhund er meget interesseret i tæver, der er i løbetid. Jeg vil faktisk gå så vidt som at sige, at det er ganske normal adfærd. Så kære Jeppe Bruus, hvad er det, du vil få ud af, når du ikke kan få aflivet GV 1430M for at tage får? Nu vil du så have ham aflivet skudt, på grund af, at han er interesseret i en højløbstæve. Hvad er du vil få ud af det, Jeppe Bruus? Tror du får flere stemmer ved næste valg ved at få GV 1430M skudt? Om et halvt år, hvis han bliver skudt i dag, så om et halvt år eller 9 måneder, så er der en ny han i Klosterheden. Og så betragter han Klosterheden som hans skov. Og så vil han også ganske normalt gå ud og undersøge, hvis han kan lugte en højløbsk hund, der går tur i Klosterheden. Det er ganske naturlig adfærd. Hvad er det, du vil have ud af at skyde et rovdyr, som har en ganske naturlig adfærd? Vi så i Oksbøl en kronhjort stang en ældre dame. Det er faktisk unormal adfærd, fordi den er lokket ind i skov eller ind i byen. Men den har du ikke krævet aflivet. Hvad er det, der gør, at en ulv med ganske normal adfærd, at den vil du bare have skudt? Der kan kun være en eneste grund til det, og det er, at du er en ulvehader. For forstand på natur, det har du i hvert fald ikke. Og hvis du tror, du kan redde Socialdemokratiets folketingsvalg ved at prøve på forskellige mulige måder at få Klosterhed handen skudt, så tror jeg, du skal tro om igen. Den kan simpelthen ikke redde Socialdemokratiet. Tværtimod, jeg tror faktisk, I får flere modstandere ved at aflive en rask og velfungerende ulv, som i øvrigt er en gave for naturen her i Danmark. Så jeg tror, du skal tage og revurdere din ulvehad lidt, og så egentlig se på, hvad er normal og hvad er unormal dyreadfærd. Fordi, helt ærligt Jeppe, det aner du simpelthen for lidt om. Tak for ordene.